Hvor er det rigtig dejligt at se så mange børn komme til det her arrangement, og det er rigtig dejligt, at I har taget jeres forældre med. Du er jo til Kulturnat. Synes du, det er fedt? Ja. Hvorfor synes du, det er fedt? Fordi at du kan gå rundt om, du må få lov til at være længe oppe og sådan. Du har jo været med til at arrangere det. Hvad synes du så, der har været sjovest? Og det der sjoveste, det er faktisk at arbejde sammen med så mange aktører og se, hvordan det hele lige pludselig går op i en højere enhed, og så er det der, så er børnekulturnatten, og så er vi i gang. Hvorfor synes du, det er sjovt? Fordi der er så mange forskellige ting, man kan lave. Hvad har så været din yndlingsting indtil videre? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er det her krig noget. That's why you meet me here. Nu er det jo 15 års jubilæum i år. Hvad synes du, der gør det rigtig specielt? Jeg synes simpelthen, det er så fedt, at vi har fået udvidet Kulturnatten til at vare en hel uge. Hele uge 37, der har der jo været aktiviteter rundt omkring i hele kommunen, hvor at der har været gang i kultur og børn ude på institutionerne. Det synes jeg simpelthen bare er super fedt. Og så havde vi jo en meget, meget dejlig oplevelse op i pædagoguddannelsen i dag, hvor der godt nok var givet gas. Og hele byen, den summer bare aktivitet. Så jeg synes simpelthen, det er et skønt 15-års jubilæum. Hvad synes du, der har været det bedste indtil videre? Og være i kirken og være oppe i tårnet og se, hvordan det ser ud. Hvorfor gør I så det her? Hvorfor holder I det her for børnene? Vi gør det for at få vakt interessen hos børn, også helt ned i børnehavealderen, sådan at de også kan få en oplevelse af, hvad kultur er. Kultur er ikke altid noget, man taler om. Og så prøver vi med den her kulturnat at få børn og unge mennesker